Målet er, at børnene skal have gode håndboldoplevelser, når DGI Midtjylland har håndboldstævner for mikrospillere, altså børn mellem 6 og 8 år. For de små håndboldspillere er det ikke turneringer, men 6 gange i løbet af sæsonen bliver klubberne indbudt til at sende hold til stævner, hvor holdene kan spille mod hinanden. Der bliver ikke indberettet resultater eller udpeget en samlet vinder, hverken på det enkelte stævne eller for hele sæsonen. For de her børn er det oplevelsen af nuet, det gælder. Oplevelsen af at spille en kamp med alle dens glæder og sorger. Og 5 minutter efter, når børnene slapper af i hallens cafeteria, så er den sidste kamp allerede glemt. Det er klubberne selv, der står for stævnerne. Ved sæsonens start mødes træner og leder til et møde, hvor de aftaler, hvornår der skal være stævner og hvilke klubber, der skal være praktiske arrangører. Registrering af tilmeldinger og opstilling af kampprogram bliver klaret på DGI Midtjyllands kontor, og så er det ellers frivillige fra de deltagende klubber, der styrer tidtagerbord af dommer og alt den slags praktiske opgaver. Og der er frivillige nok. Når der er mikrostævner, har de fleste børn deres forældre med. Familierne gør det til en udflugt, og på den måde er forældrenes opbakning også med til at gøre det til en god oplevelse for børnene, der får lyst til at spille håndbold i fremtiden.